Forsvaret står i en historisk oprustning, og der skal danske virksomheder selvfølgelig også kunne spille en rolle. Det er ikke sådan, at vi kan købe alt og producere alt her i Danmark, men det vi kan være med til at understøtte forsvaret med for danske virksomheder, det skal vi selvfølgelig også benytte os af i dansk forsvar. Forsvaret mangler rigtig mange ting. Dansk forsvar har igennem årtier ikke været prioriteret, så derfor skal vi både have nye bygninger, vi skal have nyt materiel, vi skal have nyt IT, så rigtig mange ting skal prioriteres, og der kommer danske virksomheder også til at spille en rolle. Danske virksomheder kan rigtig mange ting, ikke mindst i forhold til at udvikle nye og innovative løsninger. Og her vil der være brug for nye løsninger, både til større samfundsrobusthed, men også til nogle af de ting, som forsvaret kommer til at efterspørge i fremtiden.